Man kan bare mærke energien, den bølger frem og tilbage i rummet. Man kan ikke få folk til at holde op med at snakke, når først de kommer i gang. Det er bare helt fantastisk. Og det er udtryk for, at der er noget gang inden for det her område her i regionen. Lige pludselig så kan det jo være, at vi finder nogle helt andre løsninger, som er meget mere relevante ind i den kontekst, vi står i. Aarhus faktisk er ved at etablere sig voldsomt, ikke bare i Danmark, men faktisk i verden som et sted, man går hen, når man har en sundhedsinnovation. Jeg synes bare, der er en fed energi. Jeg synes, der er mange, der gerne vil. Der er mange, der gerne vil drive det, og der er mange, der gerne vil skabe noget. Hvis AOH vil forblive et hospital i verdensklasse, så bliver man nødt til at ændre den måde, vi er både organiseret på, men også den måde, vi styrer vores ambulatorier på. Det er modigt at allerede byde dem ind nu, og jeg synes også, at i de problemer, vi har set, at der er nogle åbenlyse løsninger, som man ikke kigger på lige nu. Så det håber jeg, at det kan give det input tilbage. Det er i mødet mellem forskellige parter, at samarbejdet opstår, den gode idé opstår, den gnist tændes, som en eller anden dag bliver til den virksomhed, vi alle sammen skal leve af i fremtiden, eller vi måske finder svaret på en sjælden sygdom, eller en helt ny måde at tilgå pleje af ældre på.